Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvad der rigtig skete ved målet. Jeg føler bare, at jeg smadrer den op i hjørnet for 40 meter, eller sådan noget. Har du sagt det, Peter? Jeg har jo skudt mange mål for 40 meter, så det, er jo, det kunne jo godt være sandt. Men altså... altså, umiddelbart, så kunne det godt være rigtigt. Jeg tænker en kamp, hjemmekamp mod Silkeborg. Eller et halvt godt mål. Det er i hvert fald mit eneste mål for 40 meter nogensinde. Så. Ja, den jeg tror jeg er rigtig. Hjemmekamp 2-2 mod Silkeborg, hvor han lige krøller den op i hjørnet. Det er rigtigt, at han har sagt det. Men det er ikke det mål. Det var ikke mod Silkeborg. Det var faktisk et tab mod Esbjerg. Okay. Jeg snyder dig i pressen. Ja, det er fuldstændig. Fra gamle dage. Okay, men det var rigtigt. Det var rigtigt. Ja, ja. Mads har sagt det her til Nordisk Media. Sådan. Uanset om vi rykker ned eller op, så vil jeg være topscorer. Jamen, du skal også snyde mig her, Mikkel, fordi det vil du 100% sige. Du vil altid være topscorer. Du vil være topscorer til træning, du vil være topscorer i omklædningsrummet, hvis du kunne det. Men det har han sagt. Det har han ikke sagt. Nej, du snyder mig. Sæt. Kunne du finde på at sige det, Mads? Aldrig. Hvad? Jeg har da altid sat holdet øverst. Nå, men... om vi rykker op eller ned, nå, jamen, jeg vil jeg aldrig være topscorer, hvis vi rykkede ned. Det vil jeg aldrig sætte pris på. Det kan nogle gange være nok, hvis man har hjertet med. Nej, det har han fandme ikke sagt. Mads? Det tror jeg. Altså, jeg er meget poetisk. Det kan nogle gange være nok, hvis man har hjertet med. Og det kan man jo tage med ud i livet generelt, John. Så hvis vi taber, og vi har hjertet med, så er det nok. Nej, det har han ikke sagt. Det har han sgu sagt. Fuck, jeg sejler, mand. Og det er sådan noget, jeg siger. Det har været i forbindelse med, at du kom tilbage til Hobro, tror jeg. Ja, det tror jeg faktisk stemmer. Ah, det kom, ja, okay, så er det ikke så kamprelateret måske. Nej. 1-3, Jakob. Ej, det er ikke. Det var ikke imponerende. Nej, det var dårligt, Jørgen. Nu skal vi se, om Mads han kan gøre det bedre. Ej, Jørgen, han er så god i pressen, jo. Vi starter med en her. Vi rykker sammen i bussen efter elendig første halvleg. Det er et klassisk Jakob Jørnelund citat. Jeg kan ikke sige, hvilken kamp, men det har helt sikkert været en kamp, hvor vi har været bagud, og så er vi kommet foran i anden halvleg og vundet kampen. Og det går Jakob ud og siger til nordjyske medier lige efter. Det er en flot analyse. Jakob har sagt det. Ja, det har man er bagud mod Esbjerg og kommer så tilbage. Jeg forsøger stadig at bidrage med min erfaring, men jeg synes stadig, at det gør størst gavn på banen. Han bidrager jo altid. Altså om han er ude eller inde. Nu har jeg ikke oplevet dig så meget starte ude i Hobro i den tid, jeg har været her. Der har du spillet for det meste. Men du har jo været skadet, når jeg ikke har været her. Og der kunne jeg godt forestille mig, at du har taget lige så meget ansvar, som du plejer. Men jeg ved ikke, måske selv, også med en lille stikpille til, at du er bedst, når du spiller. Det kunne godt være. Jeg har sat sig på, at du har sagt det. Altså, det kunne sagtens passe på Jørgen. Det har han ikke sagt. Nej. Far. Altså, det kunne jeg godt selv. Det burde han have sagt. Ja. Så tager vi den sidste her, og du kan jo vinde nu, hvis du gætter den her rigtigt. Kom så. Giv mig noget nemt. Jeg tror faktisk, at Babajan får taget en rigtig dårlig første berøring, og så måtte jeg jo lige hjælpe ham med at få en assist. Ja, den har jeg. Det er hans mål nede i Esbjerg. Hvor er det? Jeg kan ikke huske situationen, men jeg kan godt huske, at Eddie han fumler lidt rundt med den. Og vi skulle have Edgar op på topscorelisten sidste år. Desværre så havde det ikke den ultimative effekt i at blive oppe, men Jakob han scorede et utroligt vigtigt mål, da Eddie han fik fumlet den over til ham. Og han var ellers ude at lave Ronaldo-jubelscene og det hele, så det mål glemmer jeg i hvert fald ikke. Så det har han sagt. Det er helt korrekt. Og et lille fun fact til den artikel er, at Jakob han bliver kaldt lykkens gudinde i artiklen oven i købet. Selvfølgelig. Ja, det skal han faktisk hedde. Lykkens gudinde, ja. Det går jeg ned og printer i Word, der hænger op. Lykkens gudinde. Hvad så blev det? Så vinder Mads jo 2-1. Fantastisk. Perfekt. Tak fordi I var med. Det var så lidt. Og god jul.